Hallo. Hej. Skal lige finde vejen ind. Kan du finde? Hvad graver du? Hvad graver du i? I jorden? Hvad laver du? Ja, det er måske lidt tidligt. Den er lidt trist, ikke? Sådan en der. Ja. Jeg havde besøg af en af mine... Ja, jeg faner Lars Skytte, avler, ja. Økolog, gennem 40 år. Han er rabarber-nørd, så han har jo en Svendborg-vinrabarber med, ikke? Ej, hvor fedt. Det er måske et lidt mærkeligt tidspunkt at gå i haven på, men jeg tænkte, den vil gerne i jorden. Hvad sker der, hvis der kommer frost? Det kan den godt klare. Det er en såkaldt staude, så den er... Den er ligeglad. Den er fuldstændig ligeglad. Jeg er ikke så skarp i det der med... Nej. Så du ved, stauder, det kender man normalt som... Blomster, ikke? Jo. Jordskokker, rabarber, stauder. Okay. Det vil sige, de er flere år i. Du kan... Rabarber kommer jo igen og igen. Jamen, jeg har en sådan rabarberknold, ja. Midt i et blomsterbed. Ja. Jeg bruger den ikke rigtig til noget andet, end jeg synes, den er flot. Ja, spiser dem ikke? Jamen, så står den der, og jeg er så pæn, og så gik dagene, og så... Ja. I don't know. Ja. Ja. Ikke? Det, jeg sådan, tror, en eller anden dag, så burde jeg have en kanin eller nogle høns eller sådan noget, som kunne spise alt det, jeg ikke selv når. Er det noget altså, rabarberis? Jamen generelt, rabarber er fantastisk, men jeg skal bare have mere tid. Ja. Det skal vi bare fikse. Ja. Mere tid. Jeg kan jo generelt godt lide det der med at gå i haven og gøre ting. Og så kommer vi tilbage til spørgsmålet, ja, om tid. Ikke? Jeg havde sådan et billede af, at du boede på en natklub eller sådan noget, eller boede i lejlighed. Jeg flyttede faktisk i hus for 6 år siden, fordi jeg havde det dårligt med stress. Og jeg havde brug for at slå græs. Ja. Jeg tror, jeg og alle mulige andre har lidt tendens til at være for meget deroppe, ikke? Ja. Altså sådan hele tiden. Det er faktisk, og der det er faktisk, sker noget andet, når man er her. Altså. Jeg synes, det var faktisk et meget sjovt sted at starte. At du simpelthen havde været nede med stress, og så køber du et hus med have. Ja. Fordi det er jo en af mine pointer med den her globale urbanisering, at vi bliver simpelthen knaldende skøre. Ja, det gør. Der er en af mine gode venner, han havde læst en forskningsrapport om, hvor meget dummere man bliver af at løbe på et løbebånd. Ja, men det forstår jeg heller ikke rigtigt, man gider. Jeg vil sige, hvis det blæser og pisser ned, eller sådan noget, så er det fair nok. Men at komme ud og løfte blikket lidt. Ja, altså, også det der løbe op og ned, ja, og det bevægelsen igennem landskabet, ja, uanset om det er, det er sjovt, stiger eller storm. Jeg løb med en kammerat, min mor har købt hus i Hellebæk, som er... Vi skal derop. Op for katten. Ja. Jeg er bange for stiger. Det bliver fedt, det her. Ja, det er godt. Ja. Men stigen kan ikke falde nogen steder. Nej, den falder ingen steder. Shit, jeg er højt af skræk, sådan. Det er godt. Du kom op. Ja, det var sgu på et hængende hår, du. Jeg siger, når vi skal ned, så har jeg en klatresele og et rigtigt klatrereb. Så skal vi nok hjælpe dig ned. Altså, er sådan en kat op i træ, som I må ringe til brandvæsenet for at få mig ud af, ja, det her hus, ikke? Det er sgu ikke godt at være højdeskræk sammen med dig. Det er ambitionen, at vi skal klare os selv. Ja. Så vi må arbejde med det. Altså, jeg vil bare sige, at jeg har højdeskræk og stigeskræk. Så det var virkelig en fest, det der. Det bliver nok. Jeg lader være med at tænke, ja, over, at jeg også skal ned. Det, det var egentlig planen, vi bare skulle gå en tur. Men jeg tænkte, hvorfor ikke også prøve at tage en snak på den her måde? Mm. Fordi jeg synes, du er en ret vild pige. Jeg havde sådan et billede af dig. At du boede i en lejlighed og arbejdede solen sort, men jeg forstår det lidt bedre nu. Ja. Du måske har fået dit liv i balance. Jeg prøver. Jeg ved ikke, om jeg er helt af dig, altså. Men jeg synes... Jeg tror, at for at jeg kan fungere ordentligt efterhånden, så bliver jeg nødt til at, i hvert fald at søge en eller anden form for balance. Ikke? Så jeg går til alt muligt. Ligesom jeg gik ned med stress, har jeg gået til alle mulige bindegale ting. Jeg går rigtig meget til noget, der hedder Manuvision, som jo grundlæggende handler om at give slip. Ja. Og trække vejret, og give plads til vejrtrækningen, og give plads til sig selv, som jeg nok ikke har været så god til. Så alle de der ting har jeg søgt meget de sidste nok mange, mange år. Terapi og alt sådan noget. Det skulle alle unde sig selv, ja, og undersøge, hvad man er. Jo, der var en anden, der spurgte mig på et tidspunkt. Jeg er gået i terapi, siden jeg var 16, tror jeg. Mine forældre sendte mig i terapi, da de blev skilt. Og så er jeg så selv fortsat, så det har jeg gjort ånden over hele mit liv. Så var en, der spurgte mig engang, hvad er lykke for dig? Eller hvad er sådan dit mantra? Eller hvad tror du på? Eller hvad fanden? Alle de der spørgsmål, man bliver stillet af alle mulige journalister. Så jeg er helt seriøst. Så kan man kalde det balance, det ved jeg ikke. Men i hvert fald, altså en eller anden øget selvindsigt, det må være den eneste vej til lykke.
Fordi vi har jo ingen fucking anelse om, hvem vi er. Vi er jo ret komplicerede, ikke? Ja. Så hvis ikke vi tør at gå ind i det... Hvis ikke vi tør at gå ind i det, hvordan katten skal vi så nogensinde finde ud af, hvad det er, der driver os og gør os glade? Ja. Altså, så finder vi da ikke den balance. Jeg går faktisk til erhvervspsykolog i øjeblikket. Ja. Jeg var simpelthen ved at møde muren. Ja. Med alt det mærkelige, jeg har gang i. Så det kender du selv, man kommer ind i en bølgedag eller nogen. Mm. Jeg var simpelthen ved at lige få asfalteksem. Det er stort glæde af. Fordi du havde for meget, eller fordi du havde mistet motivationen? Alt for lidt. Det hele, der myldrede op i hovedet. Fordi der var alt for meget og store problemer, ikke? Ja. Inde i mig. Ja. Det går godt. Men jeg googlede dig jo sådan helt. Jeg prøvede at lege journalist, inden du kom, og tænkte, hun er jo dygtig. Jeg må hellere forberede mig lidt. Det første, man stod ind i, det er, at man skal nærmest være idiot for at starte et nyt medie. Der hoppede jeg så rundt i forskellige artikler, hvor du udtaler dig om hele den branche, du er midt i. Mm. Hvor pokker er du kommet ud over rampen? Det hedder man med et godt spørgsmål. Jeg har ingen anelse. Altså, hårdt arbejde, tror jeg. Men der må jo også være en eller anden form for lykketræf og sådan tilfældighedsrytteri i det. Ikke? Fordi jeg tror, min rejse har været rigtig meget, at når der viser sig en mulighed, og jeg bliver lidt utålmodig herover, så opstår der en eller anden ny chance, eller der åbner sig en dør til en ny mulighed, og så springer jeg videre. Ja. Så har jeg været lidt ligesom dig, og er nok også lidt ligesom dig, der med at have for mange projekter på en gang. Så jeg er sådan, med alderen prøver jeg at finde ud af, hvordan jeg fokuserer. Ja. Og det har jeg jo så fundet ud af, det smarte, at jeg kan godt lade, som om jeg fokuserer helt vildt meget på én virksomhed. Men inden for den virksomhed, der kan man jo være helt gang skør, ikke? Ja. Så jeg har jo... Jeg kan ikke have mange hatte på, tror jeg. Er der sådan fandens i voldskæde i dig, eller? Ja, 100%. 100%. Jeg keder mig simpelthen så meget og så hurtigt. Hvor mange er I i dag? Med studenter med hjælp og sådan, der er vi 4-35, tror jeg. 4-35? Ja. Så vi har en videoafdeling på 10, og en podcastafdeling på 10, tekst på 4, marketing, salg. Altså, så vi har jo mange funktioner, ikke, som er ansat fuldtid. Hvad er din rolle i dag? Jeg er reelt som direktør nu, så jeg er lidt væk fra drift, hvilket passer meget godt. Men så er jeg meget på udvikling. Og stadigvæk lidt ind over salg og sådan noget. Men det er rigtig meget det der med at starte nye forretningsben op og lægge strategi for virksomheden. Og så en gang imellem, så skal jeg forholde mig rigtig meget til nogle unge ansatte, som man skal pleje lidt mere. Mm-hmm. Vi er jo vildt forskellige, og det tror jeg under hele den her coronanedlukning i foråret, der gik det pludselig op for mig, at vi har så forskellige behov. Og jeg har nogle ansatte, som gerne vil se så meget mere, end jeg tror, man skal se andre. Ja. Og så der fik jeg sådan lidt en intern kommunikationsopvågning, sådan hov, alle er sgu ikke ligesom mig. Og sådan, hvis man sådan kigger på du og Heartbeat generelt, og jer, I har jo sådan en kraftig stemme at sidde med. Ja. Hvordan finder man noget at forvalte den og tage den i de rigtige retninger? Fordi det er jo sådan en... Du har en eller anden gave til at kunne få noget ud. Ja, hvordan forvalter man det? Jeg tror, der har jeg jo ligesom to veje, ikke? Fordi jeg både har mediet, hvor der er en stemme. Der er vi jo fælles om at finde ud af, hvordan kommer vi. Altså, det er rigtigt sted hen med den. Og på en respektfuld og konstruktiv måde. Vi vil rigtig gerne tale håb, i stedet for vi skal tale problemer hele tiden. Så hvis vi snakker bæredygtighed og klima, så vil vi langt hellere vise de iværksætter, der laver noget løsningsorienteret, så folk kan sådan få den der, wow, der er nogen, der arbejder på at redde det her lort. Ikke? Ja. Så der tror jeg, der går vi hele tiden til hinanden, og sådan, der får drejet lidt på knapperne og udfordret hinanden på, hvad er vores stemme som medie. Men så har jeg jo så min egen stemme på min egen platform, hvor det... Der er det jo rigtig ofte sådan politiske debatter, jeg går ind i. Ikke? Ja. Fordi jeg simpelthen synes, at det er godt nok. Jeg tror, mit retfærdighedsgen og mit iværksætter drive bliver det virkelig brændende på mit bål, det der, når folk ikke gør det godt nok. Og at der er noget uretfærdighed, eller over, altså det bureaukrati og sådan noget. Jeg bliver sindssygt over det. Jeg kan ikke have det. Jeg bliver rasende. Du er jo, når man så googler videre på dig, så er du temmelig politisk, og du råber altså virkelig højt. Ja. Der er jeg jo måske mere sådan, jeg snakker bare om alt det, jeg har lyst til, verden skal se. Ja. I stedet for at råbe og skrige det, der måske nogle gange er. Hvordan føles det? Brænder man så ikke nogle gange på?
Jeg har aldrig brændt mig på det, men jeg er også relativt velovervejet. Jeg gider ikke sidde og skrive på Facebook. Altså, der er mange, der har det, at nu er jeg vred over noget, det skriver jeg på Facebook. Der tror jeg, at det, jeg gør, er mere. Det her, det er branchespecifikt, eller det er noget, jeg har sat mig ind i. Det er noget, jeg har arbejdet med i længere tid, så det bliver ikke et rant. Det bliver ikke sådan noget, lige nu mener jeg lige noget, fordi det gider jeg ikke. Jeg er nærmest ikke på Facebook mere. Nej. Men jeg kender til kultur og mediepolitik, erhvervspolitik. Jeg er en del af iværksættermiljøet. Der er rigtig mange iværksættere, som ikke har den mulighed for at råbe politikerne op. Og der synes jeg egentlig lidt, at det er mit ansvar at prøve at give folk en stemme, eller prøve at samle nogle af de iværksættere, som har noget at byde på, og ligesom få det ud at leve politisk. Ikke? Men jeg ved sgu ikke, om det gør nogen forskel sådan. Mm. Altså ærligt talt, så ved jeg ikke, om man bare sidder og slår en pude. Altså. Nej, men jeg læste blandt andet en, hvor du decideret undrer dig over, at der er en af vores større aviser, der både er på print og digitalt, der får en masse mediestøtte, og du får ikke noget. Og de har alle mulige kapitler, der måske er mindre lovværdige. Der er nogen, der sådan holder hånden under nogle forretningsmodeller, som er lidt etiske på kanten. Ikke? Ja. Jeg synes, det er sjovere at klare sig uden offentlig støtte. Det er også meget spændende, at du ikke brokker dig over, at du ikke får, men du undrer dig over, hvorfor. Altså, min ting er, at i år, der kommer vi til at lave positive resultater. Og så kan jeg gå ud og sige, prøv at høre, det er ikke fordi, at jeg skal have mediestøtte. Det er ikke fordi, jeg skal have offentlige midler, som jeg skal bruge. Det er vigtigt for mig at lave en bæredygtig forretning. Det vil være vanvittigt svært for mig at få banket hul i den der mur, hvis det er fordi, jeg selv vil have penge. Altså, så mister jeg troværdigheden i den debat, ikke? Så jeg vil gerne skabe en forretning, som kan lave overskud og være bæredygtig og vise, at det kunne jeg faktisk godt med et medie. Og så samtidig gøre noget ved alt det der uretfærdighed derude, ikke? Hvad så rent privat, der har du en partner, mm-hmm. Han har videt sit liv til klima, bæredygtighed, kan man jo sige, ikke? Jo, det og har han. Og iværksætteri, og han har i hvert fald drejet sig meget kraftigt over de sidste år. Hvordan påvirker det dig? Der må jo opstå nogle samtaler. Men det er vildt inspirerende. Altså, det er jo ret inspirerende, at vi har så mange af de samme interesser, og han er sindssygt klog. Så vi har... Altså privat har vi vanvittigt mange arbejdssamtaler, hvor vi kan hjælpe hinanden og inspirere hinanden. Og det samme tempo, tror jeg. Samme temperament på en eller anden måde. Det må gerne gå lidt snabbt. Og vi har en høj energiniveau, så der er et godt drive i de der samtaler. Hvad tænker du om hele det, hvis vi siger klima- og biodiversitetskriser, USA, og hvad der ellers er af kæmpe store kriser. Mm. Glem corona et øjeblik. Men det, der sådan er her for altid, som er noget af det, jeg i hvert fald har hovedet ned i. Ser du det samme som jeg? Er det sådan, at alle snakker om det, men der er ikke nogen, der sådan virkelig flytter på den helt store klinge? Ja, jeg talte med nogen om det her forleden. Jeg synes, at vi har sådan et problem med, at vi heller ikke har fået samlet os, fordi vi har de unge, som jo er bange med god grund, ikke? Og som virkelig gerne vil handle. Så har vi de ældre, som er, altså, ro nu på, ikke? Som er lidt mere boomer-agtige og ikke rigtig gider sig. Ah, det der affaldssortering er sgu også lidt bøvlet. Altså, der er helt klart en generations, altså en gruppe, som tager lidt lettere på det. Og så har vi så politikerne, som ikke rigtig ved, hvordan de skal samle og tale. Og jeg synes, at det går op igen i dataark og tal og udregninger. Altså, der er ikke meget action i det, vel? Så vi har sådan tre grupper, som jeg ikke rigtig synes er særlig forenelige på en eller anden måde. Jeg synes, det er svært. Mm-hmm. Og det er der, hvor igen mit temperament nok bliver sådan, men så gør der for helvede noget. Altså apropos sådan noget med elbiler. I kan ikke sige, at vi skal have 1 million elbiler. Jeg kan ikke lade min elbil op nogen steder, altså, fordi jeg har ikke noget infrastruktur. Altså så sæt dog en fucking oplader på vejen. Altså det kan da ikke være svært. Så nu er det jo iværksætterne, der står til at skulle gøre det, fordi politikerne ikke kan finde ud af det. Ikke? Undskyld, og der kunne du nævne alle discipliner inden for klimakrisen for eksempel, og biodiversitetskrisen. Hvor svært er det at få dyrket nogle planteproteiner og få hjulpet iværksætterne, der arbejder inden for hele det felt? Ja, og så er det jo, og det er jo der, hvor jeg kan sige, der er mange, der siger, at du skal gå ind for politik. Det tror jeg sgu ikke, jeg skal, fordi at lobbyarbejdet, det der populisme, der ligger i det fag, har jeg det meget svært ved, at
hvordan skal man også komme frem, hvis man er bange for at miste de gamle vælgere? Ikke? Hvis du det gammeldags landbrug, hvis du er bange for at miste deres støtte, så er det fandme svært at rykke sig frem. Ja. Så du hele tiden skal sidde og tælle stemmer og ikke kan gøre noget, der er lidt, det er lidt for farligt og sådan noget. Der sker ikke en skid. Men føler du, at den platform, du står på, med den, du har en voldsom mikrofon? Ja. Du siger, at du ikke kan måle det, at du ved ikke, om det hjælper, men du må da på en eller anden måde kunne fornemme, om du er med til at flytte. Ja, altså, jeg synes jo, som forbruger, at jeg er ikke selv god nok. Egentlig. Der kan jeg godt have lidt dårlig samvittighed. Men jeg prøver, i forhold til mine børn, er det meget sådan noget med, at for at købe, skal man sælge. Men nu glemte det private, det er jo en ting, du har. Det kunne måske påvirke helt vildt, hvis du kan. Jamen, det hænger faktisk med i mine kanaler, fordi det går jeg ud og taler om. Så laver vi nissepakken, hvor vi pakker gamle legetøj ud og sender nogle børn, der ikke har nær så meget. Brug nu det, vi har. Taler med mine børn om, at de skal... Nu har jeg lige købt to nye ting, fordi jeg så samtidig solgte to ting. Ja. Og det putter jeg jo så på mine kanaler. Så godt, i 21, der må jeg købe, når jeg skal shoppe tøj til mig, så 60% det genbrug. Jeg skal simpelthen købe alt det nye lort. Det går bare ikke. Nu stop det. Og så prøver jeg at involvere folk på den måde. Ikke? Sige, okay, jeg synes, det er svært. Hvordan gør vi det her? Og jeg tror i virkeligheden, det er den måde, jeg lige nu kan gøre det på. Det er at finde de områder, hvor jeg selv kan kaste mig ind og sige, her skal jeg. Jeg kan se en klar forbedring. Jeg skal lægge mig i selen for at få rykket på. Ikke? Hvordan kan jeg inddrage folk til måske gøre det samme? Ja, Amazonas. Det har vi jo så. Der var vi faktisk det eneste medie. Der var det 1,5 år siden, den brand gik i gang. Hvor der var ingen... medier, der skrev om det. Jamen, det er også helt vildt. Der var ingen, der dækkede det. Greenpeace prøver at råbe op på Facebook, kan man se en gang imellem. Det er stort set det eneste, man hører til. Jeg tog fat i min redaktion, så jeg bare, det der, det skal vi skrive om. Hvorfor, der er ingen, der dækker det. Hvad foregår der? Den der artikel gik jo amok. Fordi folk var sådan, hvorfor har DR, TV2, Politikken, Jyllandsposten, Berlingske, hvorfor der ingen, der har skrevet om det? Hvad har I gang i? Så skrev de et eller andet totalt idiotisk ind. Og der kunne man godt mærke, at vores brugere blev forarvet over, at de rigtige medier ikke havde givet dem de oplysninger. Og det er måske et spændende spørgsmål også at høre, hvad skyldes det, hvis man siger, det hele handler om corona og den amerikanske præsident? Ja. Og så et par andre emner, ikke? Jo, men de er bange for at miste læser, ikke? Det handler alt sammen om, hvor mange der klikker på lortet. Og er det så et hul i mediemarkedet, som du ser, at du godt kan få succes med at snakke om Amazonas? Ja, fordi jeg synes faktisk, at de tager fejl. For ofte handler det jo om, at du kan tage ret mange emner og vinkle dem, så det har en relevans for dig som person og dit liv. Det er jo det, vi gerne vil på mediet. Det er at sige, hvad er det som moderne menneske, hvad er det, der optager mig? Altså, vi kan jo godt tale om pensionsopsparing, og det er faktisk ret vigtigt for mange mennesker at have en pensionsopsparing, fordi det giver tryghed, og vi vil gerne udleve noget med vores børnebørn og sådan noget. Hvordan kan vi snakke om det, så det har en relevans for dig? Og jeg selv ringede til mit pensionsselskab. Det tog mig 3 minutter. Det var sådan en, det havde jeg egentlig aldrig tænkt over. Flytte det nu over i din pension over i en grøn retning. Mm. Og jeg kan jo ikke lade være med at spørge den konsulent, jeg snakker med om det, om telefonen ringede meget om det spørgsmål, og flytte den fra alt uden, måske lige minus tobak og våben, til en grøn portefølje. Mm. Som i øvrigt indeholdt Alibaba, som en grøn virksomhed, og forskellige andre, som han også nogle gange stiller spørgsmål. Men det tog faktisk 3-5 minutter, så jeg havde flyttet det til grønne aktier. Ja. Men det tror jeg, det er et om, altså det vi er vel under 2% i Danmark, der har lavet det opkald. Ja, men det tror jeg, du har ret i. Og der er en bevægelse i den grønne retning, som 100%. Går eksponentielt. Og det skal vi selvfølgelig også. Ja. Og det er jo sådan noget af det, jeg sidder og arbejder med i forhold til iværksætterpolitik, det er også... Altså investeringen, og det har jeg jo så selv prøvet, at når det er svært at finde funding, hvad gør man så som iværksætter, ikke? Ja. Og der er jo et gigantisk push på alle de grønne virksomheder nu, at folk vil virkelig gerne investere. Kan du fortælle lidt, hvad er det, du gør der? Jamen lige nu sidder vi faktisk og prøver, Dansk Erhverv og mig og en masse andre iværksættere, at prøve at komme med nogle idéer til politikerne for, hvordan kan Danmark blive verdens bedste iværksætterland? Alt muligt. Det vil jeg rigtig gerne høre meget mere om, fordi vi leder jo også efter gode grønne virksomheder, der er startups, som man kan flytte videre og skabe noget impact. Dem er der mange af. Ja. Jeg selv sidder og arbejder nu med en lille virksomhed, som jeg er ret vild med, men det er fordi, jeg har sådan en interesse omkring hele det med fertilitet og spontane aborter, som jeg også udgiver en bog om nu, fordi jeg selv har været det igennem, og der er så mange, og det er så tabubelagt. Jeg har stødt på sådan en lille dansk virksomhed, som laver
fertility care, hvad hedder det, kosttilskud til at øge din fertilitet. Ja. Det er altså vildt at sidde og arbejde med nogle mennesker, som også bare altså, elsker at arbejde med iværksættere. Som har det der, den der, jeg skal det her, for det er vigtigt. Altså det er vigtigt, ikke bare for mig, men for alle de mennesker derude, der har de her problemer. Jeg er nødt til at gøre en forskel. Og man kan fornemme, at det fylder hver en celle i deres krop. De så ville have møde med dem her til morgen, hvor var sådan, at man kunne mærke, at det her, det er jo ikke en virksomhed. Det her, det er jo et hjerte, altså. Fortæl mig, det er jo fandme en vild rejse fra DJ til Heartbeat. Mm. Hvad sker der så de næste 5-10 år for det? Aldrig lagt en plan. Jeg kan ikke lægge en plan. 2 uger frem kan man godt lægge en plan, ikke? Lige nu er det jo, altså at udvikle Heartbeats til at blive sådan en reel forretning, og et stort overskud bliver mere værd, og få noget mere gennemslagskraft. Og ligesom vise mediebranchen, at det kan gøres, ikke? Blive ved med at kæmpe politisk, og så tror jeg helt klart, at jeg kommer til at kigge på, og så involvere mig i nogle andre virksomheder. Det synes jeg simpelthen er så spændende, så jeg tror, at det kommer nok til at være lidt i kortene. Jeg kommer til at finde nogle små virksomheder, hvor jeg kan bruge min ekspertise og min stemme og den gennemslagskraft, jeg har, til at hjælpe dem frem mod en eller anden medejeraktie i deres virksomhed eller sådan noget. Så lave noget, altså at jeg bliver arbejdende for dem på en eller anden måde. Det gider jeg godt. Igen, Søren, bare lige for det er jo det, der er sjovt ved min rejse. Jeg har aldrig lagt en plan, hvorfor jeg er endt her. Så jeg har lagt en plan, men jeg har aldrig det her. Udefra, når man googler dig, så ved det ser jo meget. Jeg synes, det er meget federe, og når man er klar til det, og se den der nye sti på vejen åbne sig, så går man den vej, hvis man er klar til det. Ja, fordi det er jo i virkeligheden også sådan, jeg selv, ligesom når jeg bygger den her himmel, jeg aner jo ikke, hvad det skal blive til. Jeg ved simpelthen ikke, om jeg er tilfreds med, at du har bygget den. Jeg synes, det er det mest angstprovokerende projekt ever. Men prøv at høre, det er også tid til, at vi skal ned. Det er straks værre. Jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg siger et klatresele. Ja, det tror jeg bedst. Og et reb. Ja, og så synes jeg, vi skal gå en tur. Ja, jeg er klar. Og snakke iværksætteri, det vil jeg rigtig gerne høre mere om. Skal jeg have nogle input fra dig også? Tænker du også har nogle, du må have nogle frustrationer omkring noget iværksætterpolitik? Alskens. Men jeg prøver at fokusere på alt det sjove og gode. Det er også fedt. Tak for nu. Tak. Det havde man med vildt lys, hva'? Jo, tak. Altså gav det vel lige, da du sagde, at vi skulle ned, så.